Kom her, Patrick. Patrick, kom her. Jeg har ikke overvejet, jeg har overvejet, at jeg gør det. Hvad så? Er det dejligt at blive konfirmeret? Ja. Tillykke med det. Tak. Og velkommen til YouTube. Jeg gør lige YouTube. Rikke? Tak fordi du er nederen. Iben? Tak fordi du er mere nederen. Jeg er mest nederen. Vi kan godt lide dig. Hey, hvad med mig? Jeg elsker dig, skat. Der er ikke nogen, der elsker dig, Iben. Undskyld mig, holder du på dine bryster, når du hopper? Nej, Julia. Holder du fast i dine bryster, når du hopper? Hvad fanden laver du? Det er jo ikke en børneporno-video, det her. Tag dig sammen. Hop. Prøv at hoppe nu. Prøv lige at hoppe nu. Prøv lige at hoppe nu. Jeg prøv at hoppe nu. Jeg filmer kun i dit hoved. Prøv at hoppe nu. Rikke, prøv lige at hoppe nu. Hop. Det er nice.